Hej og velkommen til den her video. I dag så har vi simpelthen en Laser Max smag, som vi ikke har prøvet nu, som vi lige vil den vil vi lige prøve faktisk. Ja. Og smagen er faktisk paprika. Laser Max paprika. Og det var Max Crunch Max Taste. Så lad os åbne den. Bum! Ej, det var lidt satisfying. Så lad os lave lugtetesten. Værsgo. Jeg vil nok give det en 8 ud af 10. 8 ud af 10. Okay, lad mig lugte. Kan du lide det, eller kan du ikke lide det? Det dufter af noget med nødder. Det dufter af noget, jeg dufter til før. Ja, bare rate det. Nu vil jeg rate den. Er du klar? Er I klar, mener jeg? Måske mere end en, der ser med. Så lugten, den vil jeg sige er 6,7 ud af 10. Nej, 6,8. Okay. Fordi den lugter ikke af paprika, den lugter mere af nogle nødder. Og det her er som sagt paprika og ikke nødesmag. Jeg ved ikke, hvorfor den lugter af nødder. Det kan godt være, at min næse den er lidt et eller andet. Så nu skal vi teste testen. Så det kan være det. Det er vist en stor krabat, jeg har fået her. Ja, så går jeg. Ej, men 3, 2, 1, nu. Oh. De er ikke helt dårlige. Nej, de er faktisk rimelig gode. Og de er også relativt sunde her, se. Nutrition. Farvel. Så vil du sige, at den her Max Crunch og Max Taste? Nej, jeg vil ikke sige Max Crunch. Heller ikke Max Taste. Det er måske sådan en 70% taste. Og sådan en 80% crunch. Ja, hvad vil du så sige? Så er det, vi skal smage igen, dog. Jeg har allerede glemt det, dog. Ja, det har jeg så. Folk hjerner er ved at falde sammen nu. Prøv at skrue lidt op her. Prøv at lade tegn, så jeg kan ikke huske det. Jeg vil nok til en 7 ud af 10. Jeg vil nok sige en 8,4 ud af 10. Det smager like barbecue chips. Det er ikke en barbecue chips. Så har du noget, du vil sige, inden vi begynder at rate den... Nej, det har vi allerede gjort. Nej. Vil du gerne lige sige noget? Ja, vi kommer måske til at lave flere videoer. så siger vi snart farvel. Farvel! Inden vi går, så vil jeg gerne lige sige noget i forhold til prisen. For normalt så koster de her altså 100. Normalt koster de her næsten sådan 27 kroner eller et eller andet, du altså. Puha. Så prøv lige smagen igen, hvis du ikke lige kan huske det. Jeg glemmer hele tiden med det. Og så se, om den er det værd. For prisen. Hvor meget købte du den for? Jeg købte den for 13 kroner. Det er en okay pris. Ja. Men 27, ikke? Det vil jeg ikke. Det skal ændre prisen. Det er mere end det dobbelte af 13. Wow. Farvel! Det er ikke farvel endnu. Nå, jo. Farvel!